Når vi laver vores afprøvninger, så tager vi jo en måling af nogle udkoblingstider. Og der kan man selvfølgelig stille sig selv det spørgsmål, hvad er det så for nogle udkoblingstider, jeg jagter? Og der er faktisk lidt forskellige svar på det. Når vi taler om én gang af mærkeudløsestrømmen, så har vi en 300 millisekunders angivelse i produktstandarden. Der skal vi koble inden for 300 millisekunder. Det fremgår af EN61008-standarden. Det er den standard, som fabrikanten af RCD'en overholder. Men vi har jo installeret vores RCD i en installation. Og der siger vores installationsstandard så, at vi skal have automatisk afbrydelse af forsyningen i et 230 volts system, som vi befinder os i dag, på 200 millisekunder. Så når vi tester vores RCD ved én gang af mærkeudløsestrømmen, så er det altså 200 millisekunder, vi jagter, vi skal koble inden for 200 millisekunder. Det er normalt ingen problem, for langt, langt de fleste RCD'er, de kobler et sted mellem 15 og 20-25 millisekunder, så der er ingen problemer der. Når vi så skal teste med 5 gange mærkeudløsestrømmen, så finder vi svaret på tiden, vi jagter i konstruktionsstandarden for RCD'en, altså 61008-standarden, som angiver, at hvis vi har 5 gange mærkeudløsestrømmen, påtrykker en fejlstrøm på 5 gange mærkeudløsestrømmen, ja, så skal vi koble på 40 millisekunder. Og det er altså der, man kan finde svaret på, hvad værdien skal være i konstruktionsstandarden for RCD'en. Det kan man ikke se i installationsstandarden. Når vi har en RCD type A, så fremgår det i konstruktionsstandarden, at den skal testes med mærkeudløsestrøm gange 1,4. Mange måleinstrumenter vil automatisk multiplicere de 30 med 1,4, så man ikke lægger mærke til det, at man foretager testen med i virkeligheden 42 milliampere. Men andre instrumenter, der skal man altså selv ind og kontrollere, at vi får en udkobling ved 42 milliampere og ikke ved 30 milliampere, når vi har en 30 milliamperes RCD type A. Men lige præcis med det instrument, vi står her med her, der sker det automatisk. Den går altså selv ind, når vi vælger type A og siger, at vi skal gange med 1,4 på mærkeudløsestrømmen, når vi foretager en test med 6 milliampere overlejret DC.